skal gå den her. Skal bare lade det ligge. Er du en fucking idiot? Selvfølgelig kan du ikke bare lade det ligge herude! Fuck har vi at rode os ud i? Vi? Det var dig, der skulle have de fucking kakaomælk! Klamme ryger. Sælen, ja. Ja, det er det. Jeg lige en hånd her, så vi får. Du skal lige nå, ja. Ja, er I klar? Ja. Men det er ikke læder der. Nej, det er slet ikke. Kom nu. Hallo, lad os nu bare få det i. Kom i. Hvad er der? Hvad er der? Max. Fuck! Pelle? Hvad? Jeg er godt træt af at være den tunge ende nu. Den tunge ende? De var sgu da præcis det samme. Ved du, det gør det bare overhovedet. Jo, de gør! Nej, sgu da. Skuddet overhovedet var jeg sgu da meget med en ben end din elin. Nej! Hvis der er noget, der vejer mere, så er det kraftedet med benene. Det passer bare overhovedet. Ved du hvad, jeg kunne skide på dig og din fucking kakao, mand. Ved du, nu slapper du af. Du har bokket dig hele dagen, okay? Jeg hader Nej. Dig! Det er mig, der har fucking båret den tunge ende hele vejen. Hvad er der for stå, Eskild? Hvad er der? Hvad er der? Er du sikker? Stensikker.